Yo, what up boys, velkommen til den her video her, hvor vi i dag skal se på part 2 af Danmarks 10 bedste Fortnite-spillere. Hvis du ikke har set part 1, så har jeg lige ved et link til den nede i beskrivelsen. Jeg vil helt klart anbefale, at du lige tjekker den ud først, så du har set de første 5 på listen. Men som altid boys, inden vi kommer ind i videoen, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på, at I ville trykke på like og sub til kanalen nede under. Jeg ligger vanvittigt meget tid i de her videoer her, så det ville være helt fantastisk, hvis I gad det. Husk, at I også kan bruge kodet Shrewd i itemshoppen, hvis I har lyst til at støtte mig endnu mere. Men nu, lad os komme ind til de sidste 5 i den her liste her. Sidst vi sluttede den her liste her, der var det Refskår, der var nummer 6. I dag, så starter vi fra nummer 5 af, og der har jeg valgt at putte Flick ind. Flick, der i dag spiller for Wave Esports, som tidligere har spillet for Become Legends og Atlantis, har altså været et kæmpe, kæmpe stort talent i virkelig lang tid. Helt tilbage fra WinRoyale-tiderne, det er ikke det nye WinRoyale, men det gamle WinRoyale, hvor han kvaldede, men desværre ikke var gammel nok til at spille finals. Der var han en af de allerbedste i hele Europa. Gående ind til World Cup, der spillede han sammen med X8, en tysk pro-spiller, som stadigvæk den dag i dag præsterer rigtig, rigtig godt. De lavede nogle solide resultater i løbet af World Cup, havde nogle top 50, og det bedste resultat, de havde, det kom altså i uge 8, hvor de blev nummer 17 og kun var... Jeg mener, det var 7 point fra at kvalde til World Cup. Desværre så blev det aldrig nogensinde World Cup potentiale for Flick. Men gående ind i trio, der tog det virkelig, virkelig far for ham, hvor han teamede op sammen med iDrops og Trux. iDrops, som altså i dag klarer sig vanvittigt, vanvittigt godt. Trux, han er ikke helt så meget fremme, men iDrops er sådan en vanvittig spiller. Men ham, Flick og Trux klarer det altså sindssygt, sindssygt godt under sæson X trio FNCS. De spillede virkelig, virkelig, virkelig godt, klarede sig super godt i cash cupsene, og Flick på samme tid havde også nogle rigtig gode showings. Det var omkring den her tid, hvor Flick han blev signet af Become Legends. Det gjorde rigtig, rigtig meget for ham. Han var blandt andet til Dreamhack Winter, hvor han blev nummer 17. I hvert fald var det i den her periode her, hvor Flick han virkelig viste, hvor dygtig han var. Ikke kun i trio, men også i solo. Og gående ind i squad-sæsonen, der var iDrop og Trux, altså 100% sikker på, at de spillede videre med Flick. Og de tog Andretta med ombordet, som også er en vanvittig, vanvittig spiller. De spillede vanvittig godt i squad-sæsonen. De havde top performances. Jeg tror, de var top 10 en 3-4 gange by weeks, indtil at de kom i heat, hvor de desværre fik en 7. plads, hvor det altså er top 6, der går videre. Så lige udenfor. Flick er en af dem, der har været meget uheldig med sine heat performances, hvor han både i trio, squad og duos faktisk endte lige udenfor Grand Finals appearance. Så altså ingen Grand Finals til Flick, før at han her i solo FNCS virkelig, virkelig viste, hvad han kunne, hvor at vi så ham pop off i det sidste game. Jeg mener faktisk, jeg så nogen skrive om, at Flick i det sidste game, hvor han vandt med, jeg tror det var 4 kills, der vandt han sig selv $38,000 eller sådan noget på et Fortnite game. Det kan man lige tænke lidt over, det er godt nok mange penge, men han har for alvor her på det sidste med den her solo-sæson her virkelig, virkelig vist, hvor dygtig en spiller han er. Og jeg er 100% sikker på, at i den næste kommende FNCS, at Flick bliver en af dem, vi skal holde ekstra godt øje med, fordi han har vanvittigt meget talent. Nummer 4 på min liste er Skram, som vi har snakket en del om før. Han har jo som sagt været en rigtig OG i det her community, har været vanvittigt, vanvittigt god lige siden det gamle WinRoyale, hvor han faktisk blev nummer 5, hvilket var, jeg tror det var det første gang, hvor at Fortnite lavede noget competitive med prize pool. Så lige fra start af var Skram altså en af de bedste i Europa. Dengang spilte han under noget, der hed ECA. Senere skiftede han til Lootboy og har altså i nyeste tid spillet lidt for Secret. Det mener jeg ikke, han har nogen ork på nuværende tidspunkt, men har altså spillet for nogle rigtig, rigtig, rigtig store organisationer. Under World Cup og op til World Cup, der spillede han sammen med Mexe, en britisk spiller, som også er virkelig dygtig til spillet. De klarede sig vildt godt i stort set alle cups. Det var Gauntlet Cup, Scallywag, Lux Cup, World Cup Warm-up, alt op til World Cup, der var de i top 100. Gående ind i World Cup, der er det altså allerede i uge 2, altså første gang, at man ser World Cup duo-formatet, at Skram og Mexe, de kvalder sig hele vejen til New York, og senere hen, der har de 3 top 20 placeringer, og Skram havde altså også et rigtig, rigtig godt run i nogle af solo-ugerne. Gående ind i trio, der spillede Skram videre sammen med Mexe, og de tog Smeef med ombord. Mexe og Skram og Smeef, de klarede det vildt godt i trios, men kom desværre ikke til Grand Finals. Umiddelbart i deres i 3 blev de nummer 13, hvor man skulle have været nummer 8. Og det gjorde altså nok, at Skram han begyndte at kigge lidt hjemad, kan man sige. Han har ikke rigtig spillet med nogen danskere før. Men som vi tidligere har nævnt, så Kaiser, Trip og Markus, de stod og manglede en ekstra brik til deres puslespil. Og det endte altså med at blive Skram. Og som tidligere nævnt i min sidste video, så var det her altså et squad, som meget, meget, meget hurtigt stemplede sig ind, som ikke kun et af de bedste i Danmark, men også et af de bedste i hele Europa.
Der var vanvittig god kemi på det squat her, og de placerede sig meget, meget, meget stabilt igennem hele squat FNCS hver eneste uge. Bortset lige fra en enkelt uge, tror jeg, hvor de havde nogle problemer. Men alle andre uger var de i top 20. Kommer altså også til heats, hvor de bliver nummer 6, hvilket er nok til at kvalte til Grand Finals, hvor de ender med at blive nummer 10. Så lige udenfor, hvor det rigtig bliver sjovt med pengene. Men man kan kun tage hatten af for den performance, de leverede. I Winter Rally Winters, der teamede Skram op sammen med Mexe igen, hvor de ikke havde de bedste performances i hele verden, hvilket jeg tror gjorde også, at Skram han begyndte at kigge lidt hjemme igen. Han fandt Refsgaard, og de to, de har virkelig, virkelig, virkelig vist, hvor kreative mennesker kan være i forhold til det her spil her. Senest her under Solos, der har Skram ikke haft den bedste showing, og jeg ved efter at have snakket med ham her for et par dage siden, at han glæder sig rigtig meget til, at Solo FNCS kommer tilbage, fordi han føler, lidt ligesom mange af de andre, der ikke har klaret det super godt i Solo, at de har noget, de skal bevise, fordi Skram, han kan nogle tricks, også i solo. Hold øje med ham i fremtiden, han kan helt sikkert nogle tricks. Videre ind i top 3, hvor det for alvor begynder at blive spændende, der har jeg valgt på en tredje plads at putte Kaiser ind. Kaiser, også en rigtig OG-spiller, vi så ham første gang helt tilbage fra sommerskirmish-tiderne, hvor han startede sin karriere ud med lige at blive nummer 2 i en sommerskirmish sammen med Severin. Jeg tror, de vandt $42,000 dengang, eller sådan noget til split. Det var vanvittig, vanvittig mængde af penge, der var dengang i sommerskirmish. Så var karrieren ligesom startet i gang, og jeg mener ikke, der gik ret lang tid efter det, at Kaiser han blev signet til Atlantis. Den dag i dag, der kender vi kender stort set alle sammen Kaiser, han spiller stadig for Atlantis, har været en af dem, der har været rigtig, rigtig loyal til sin klub, og har altså blevet i rigtig lang tid. Vi kender Kaiser gennem tiden som en, der placerer ufattelig, ufattelig høj og performer virkelig, når det gælder. Vi har set ham af Winter Real, ikke det nye Winter Real, men det gamle Winter Real, der kvaldede han til finals, blev nummer 25. Early days op til at komp rigtig startede, der var han rigtig, rigtig skarp, og vi ser det også. Gauntlet Cups og Scallywag, de her turneringer, der var op til World Cup, der placerer han super flot sammen med Trip. De går ind i World Cup og får rigtig, rigtig, rigtig mange top 30 placeringer, men det var altså de her top 5, top 4, man skulle break for at komme til New York, og det blev desværre ikke til en tur til New York til Kaiser, men han havde nogle super, super solide præstationer under World Cup. Gående ind i Trio, der teamede han jo, som vi har nævnt efterhånden et par gange, op sammen med Trip og Markus, og de var et fantastisk, fantastisk squad. De klarede sig super godt gennem hele Trio. Kaiser og dem går hele vejen til Grand Finals, bliver faktisk nummer 17 i Grand Finals. De havde nogle problemer med landingspot dengang, kan jeg huske, men de så ellers ud til at have rigtig, rigtig, rigtig godt fat i den sæson, og det var ærgerligt, at de ikke klarede det bedre, fordi det var altså en af de bedste squads i hele Europa, det må man sige. Efter Trio samler de jo, som vi lige også har snakket om før, der samler de Skram op, og igen, ikke for at gentage mig selv, men det var jo et af de squads, der meget hurtigt stemplede ind og sagde, prøv at høre, vi er nogle af de aller, aller bedste. Det var faktisk sjovt, fordi på de her tidspunkter her, der begynder Kaiser også at tage cash cupsene en lille smule mere seriøst. Han har ellers aldrig nogensinde været sådan rigtig typen, der sådan sad og spillede cash cupsene fuldt sved og spillede NA og sådan noget. Men han begyndte altså at tage cash cupsene mere seriøst i den her periode her. Fik også nogle gode resultater, bare også til Dreamhack Winter, den store soloturnering i Sverige, hvor han placerede som nummer 20 ud af, jeg tror det var 1000 af spillet der. Så har altså også gennem tiden vist, at ikke kun i cash cup format, men også stack solo, der kan han sagtens finde ud af at spille spillet. Gående ind i duo, der spillede han sammen med Swaggy, som er en hollandsk spiller, en af de nyere på markedet, skulle jeg lige så sige, en af de nyere i scenen, hvor at han altså har slået igennem og virkelig vist sig som om, at han også ser ud til, at han skal være en top tier pro. Kaiser og Swaggy klarede det rigtig, rigtig godt og kvalede faktisk også hele vejen til Grand Finals. Kaiser er faktisk en af de eneste på det her tidspunkt i Europa. Jeg tror kun, der er 10 andre end ham, der har gjort det, der kvalder til alle Grand Finals, altså både i Trio Squad og Duos. Så gående ind i Solos, en lille smule pres på Kaiser, må man sige. Solos, noget han er blevet bedre til på det sidste, men altså kan han kvalde til Grand Finals, og selvfølgelig kunne han det. Klarede det rigtig, rigtig godt i uge 2, fik en 32. plads, og kom altså direkte videre til Grand Finals. Hvor det desværre ikke gik særlig godt, han havde rigtig mange problemer med at blive contestet af Wolfies Offspawn i den her periode her. Hvis folk har fulgt med, så har Kaiser også været inde i en lille smule uvær på de sociale medier. Rigtig synd for ham, jeg synes ikke rigtig, han har fortjent det, så jeg håber virkelig, at Kaiser han bouncer back i det nye solosystem, der kommer nu her i næste sæson, fordi han har virkelig fortjent endnu en grand performance, det er helt sikkert. Breaking the top 2, der tror jeg ikke, der er mange, der er i tvivl om, hvilke to navne det er, der mangler på den her liste her. Og på min anden plads, der har jeg simpelthen valgt at putte Anas ind.
Anas, der spiller for Become Legends. En mand, som ikke særlig mange kendte under World Cup. Jeg tror, jeg er faktisk ikke engang sikker på, om han spillede spil dengang. I hvert fald ikke rigtig nogen sådan resultater fra The OG Fortnite Competitive. Han kommer frem i løbet af trio, ikke gennem FNCS, som mange af de andre gør, men gennem simpelthen lige pludselig at vinde en Cash Cup. Han havde også nogle top 20 præstationer, en sjældeplads i en Cash Cup. Vandt altså virkelig mange penge og havde nogle solide præstationer i Cash Cupsene. Jeg tror på det her tidspunkt, der var rigtig mange, der var i tvivl om, Anas han var sådan en Cash Cup Warrior eller en One Hit Wonder. Men Kasper sig, Ibrahaj og Shiny tog altså chancen på ham, gående op til squats. Og i squat-sæsonen, ikke kun i Cash Cups, men også i FNCS, der viste han altså, at han var 100% kommet for at blive. Selv under FNCS, hvor det er meget, meget, meget mere stacked, end det er i Cash Cups'ene, der har Anders altså vist også, at han sagtens kan finde ud af at performe. Noget, som er lidt pudsigt, når man siger, at de fleste de mangler en del erfaring, når de kommer ind i FNCS, men det gjorde Anders altså ikke. Han viste både i Heats og i Grand Finals, at han var ikke kun den bedste på det squat, men en af de bedste i hele verden. Han clutchede gang på gang på gang, game efter game, uge efter uge, hvor han virkelig viste, at det var ham, der var den helt store maskine på det her squats. Gående ind i Window Real, der spilte han videre sammen med Ibrahaj. Det virkede til, at de fik duo-partnerskabet op og køre rigtig, rigtig flot. Havde nogle rigtig solide præstationer. Jeg tror, det var tre gange, de var i top 20 på de første to dage. Gående videre over i det nye år, der har Anas altså også lige vundet en Cash Cup mere. Så han har altså vist, det var ikke kun i gamle dage, han kunne vinde Cash Cups. Det kunne han også i det nye. Ellers så er man også vant til at se Anas i top 50, i top 20, i top 10. Stort set hver eneste Cash Cup. En af dem, der virkelig sætter stor pris, eller hvad skal man sige, stor stolthed i hele tiden at performe og hele tiden vise, at han er meget, meget, meget stabil spiller. Han er altså kendt for at spille fisken en lille smule, og jeg tror, det er derfor, at han kan levere så mange stabile resultater, fordi det er en meget, meget, meget bulletproof, meget solid plan at have at spille de her fisk her. Det giver rigtig mange placement points, hvilket gør en meget stabil. Her på det seneste, efter duo FNCS, hvor ham og Ibo her altså får en 8. plads i Grand Finals, der skifter Anas Ibo ud og har spillet en lille smule med Chapix. Nu er det jo solo, og der har Anas også gjort det vildt godt i Grand Finals her under FNCS solo. Der får han en 16. plads. Så altså, hvis man kigger på hans resultater, så er det en 16. plads i FNCS solo, en 8. plads i FNCS duo, og en 7. plads under FNCS squad. Så altså nogle vanvittigt gode resultater helt oppe i toppen hele tiden. Og jeg tror igen, hvis det bliver, eller nu når det bliver solo næste sæson, så tror jeg ikke, vi skal regne med at se, at Anders han går nogen steder væk fra toppen. Og nu til det, I alle sammen har siddet derhjemme og ventet på. Første pladsen på den her liste her. En mand, som har performet lige siden allerførste dag, han tændte spillet. Thomas HD er altså kendt for at være klart verdens bedste sniper. Hans liste med resultater er så uendelig lang, at det kommer til at tage lidt tid at snakke igennem, hvad det er, den her mand her har performet sig til. Starter altså tilbage under Winter Real, helt tilbage i det gamle Winter Real, kvalder til Grand Finals, allerede i top 100 i Europa. Og den her gang, jeg kan ikke engang huske, jeg mener på det her tidspunkt, der spillede han faktisk H1C1 professionelt en lille smule ved siden af. Så han spillede ikke engang Fortnite fuldtid her, han kvaldede bare til top 100 i Europa, mens han spillede et andet spil. Fuldstændig vanvittigt, må man sige. Teamet hurtigt op sammen med Bastholm. Bastholm og Thomas, de fik et rigtig godt duopartnerskab op at køre. Placed rigtig godt i Shovel Up, i Gauntlet Cup, i Scallywag, i Lux Cup, i World Cup Warm-Up. Gode top 30 præstationer, højre og venstre. Gående ind i World Cup, var det som om, at Thomas og Bast, de gled en lille smule fra hinanden. Thomas performede uge efter uge, og var altså en af de allermest stabile solospillere, der var under World Cup, men kom desværre aldrig helt op i top 8, som man skulle. Hans bedste resultat der var en top 17. Til sidste uge, der sagde Thomas, prøv at høre Bast, det går sgu ikke. Jeg spiller sammen med Klusia i sidste uge, og som vi alle sammen har hørt tidligere på listen, og er velkendt med, så kvalder de altså et skud i bøssen, og de klarer det direkte til New York med dem to. Man kan ikke tage fra Thomas, at det er sindssygt, det han har leveret i løbet af World Cup'en. Gående ind i trio-sæsonen, der spiller Thomas sammen med Klusia igen, men de samler også Elo Cuts op som in-game leader, og her der viser de altså alle tre, hvorfor de er de allerbedste i Danmark. På det her tidspunkt tror jeg ikke, der var mange, der var i tvivl om, at det her det var Danmarks bedste trio. Thomas som fraggeren, Klusje som supporteren og Ilo Kret som calleren. Der var ikke nogen, der kunne måle sig med dem sådan rigtigt, og de ender altså i hele FNCS-sæsonen med at klare det vanvittigt godt. Bliver nummer 6 i Heats og nummer 9 i Grand Finals. Kunne have tjent mange, mange, mange flere penge, men lidt bedre performance i Grand Finals, men de havde altså et rigtig uheldigt run på det her tidspunkt. Gående ind i squat-sæsonen, der har vi godt trioen her. De samler bøjer op,
Og nu ligner det altså, at vi har ikke kun den bedste, ikke kun den næstbedste, ikke kun den tredje bedste, men også Ilo, der også var i top 10. Altså fire danske spillere i top 10 på det samme squad. Ligner på papiret, at det skulle være helt klart det bedste squad i Danmark. Jeg vil sige, at det kom aldrig rigtigt til sådan helt at fungere. Men igennem FNCS, der viste de altså, at på trods af, at de ikke blev det gudesquad, som folk regnede med, at de ville blive, at de stadigvæk sagtens kunne finde ud af at spille spillet, kom hele vejen til Heats, kom desværre ikke i Grand Finals. På det her tidspunkt, der spiller Thomas stadigvæk Cash Cupsene og klarer sig ufattelig godt i dem. Stort set hver eneste uge er han placeret i top 100. Ikke kun på EU, men også på NA, hvor altså han har over 100 penge, så det er fuldstændig vanvittigt. Han tager til Dreamhack Winter, får en 23. plads til Dreamhack Winter, hvor igen, ligesom vi nævnte med Kaiser, det er nogle af Europas bedste spillere, der tager derover. Faktisk ikke kun Europa, der var også nogle af NA-brusene, der havde taget hele vejen til Sverige for at spille der. Gående ind i Win Royale, der teamer Thomas op sammen med Klusia igen, og der må man sige, de var nok de bedste i hele i verden der. De placede ikke kun på EU, ikke kun på NAE, men de placede også på NA Vest, hvor der er 200 penge eller sådan noget. Fuldstændig vanvittige resultater, de havde under Winter Royale, må man sige. Og på samme tid, igen, som sagt før, Thomas har aldrig nogensinde været en, der sådan rigtig har gået vildt meget op i at place i Cash Cups. Han placer bare. Han tager det ikke engang sådan rigtig seriøst. Han er bare så god, at selv når han loller lidt rundt, så placer han alligevel. Gående ind i duo FNCS, der spiller han videre sammen med Klusia, og de klarer det uendelig godt. I stort set alle ugerne kommer altså også til Heats, hvor de bliver nummer 2, kommer i Grand Finals, hvor de desværre bliver nummer 18. Den her performance her, selvom man bliver nummer 18 i hele Europa, så kigger Thomas lidt på det og siger, det kan godt ske, at der skal nye boller på suppen. Klusia, jeg tror lige, jeg prøver at tage nogle uger sammen med Trip. Trip og Thomas har også fået et rigtig godt duo-partnerskab op at køre, og man må sige, at de har vist igennem mange cash cups nu, at de sagtens skal finde ud af at place. Gående ind i solo FNCS, der tror jeg, alle havde Thomas som en af dem, man i hvert fald skulle holde rigtig godt øje med, og han viste, ikke kun i uge 1, ikke kun i uge 2, men også i Grand Finals, at det var der altså rigtig god grund til. Ender med en fjerde plads, og jeg mener, han vandt $60,000 i det her Grand Finals FNCS. Fuldstændig vanvittig performance, altså vanvittig mand. Når jeg sidder og kigger på den her liste her med ting, som jeg skal huske at sige om ham, den er så uendelig lang, at jeg sikkert har glemt en masse af det. Men i hvert fald, så er Thomas min nummer 1 på den liste her. Jeg kan ikke rigtig se, hvordan man kan komme ud om det. Jeg tror også, at han vandt den Benji Cup, der var i går faktisk. Så ikke nok med, at han lige blev nummer 4 i solo FNCS. Så vandt han også lige en Cash Cup her den anden dag. Og så nu vandt han også lige Benji Cup i går åbenbart. Så der er altså ikke nogen tvivl om, den her mand her, han er brand varm. I min verden, der er Thomas nummer 1. Og så er der en masse, der kan være nummer 2-7, og så fra 7 og nedad, der kan vi snakke om det igen. Men nummer 1, der er ikke nogen, der kan røre ved det. Jeg vil ikke høre på noget i kommentarerne. I kan lige så godt, hvis I har en anden mening, end at Thomas er nummer 1, så skal I slet ikke skrive det ned under. Fordi I er delusional. Thomas er klart den bedste i Danmark, og sådan er det bare. Der er ikke nogen, der skal sige noget. Det skal bare shush. Thomas, han har den. I hvert fald, boys, det her, det slutter vores top 10 liste her, som sluttede med Thomas på top. Jeg håber, I vil sætte kæmpe stor pris på den her liste her. Den har godt nok taget lang tid at lave. Smæk et like på videoen, tryk på sub nedenunder, der kommer flere videoer. Ikke ligesom den her, der går nok lidt tid, inden vi laver en top 10 liste igen, fordi brækkerne skal også lige nå at rykke sig lidt rundt og sådan noget. Man kan ikke lave en top 10 liste hver uge, men i hvert fald, jeg kommer til at fortsætte med de her pro landing spot videoer og sådan noget. Jeg håber, I har nyt content herinde, og så ses vi bare igen i næste uge, boys. Ha' det godt.